Mit navn er Max, og hans navn er Loke, og hans navn er Jeppe. Kom her, Thor. Og vi skal lave en random video. Jeg aner ikke engang, hvad vi skal. Nå. Ham deres lillebror vil ikke være med. Han er en lol, tror jeg. Jeg ved, hvad vi skal. Hvad? Vi skal da tage min slange ud. Ja. Og det er den, som Lokes lillebror elsker så meget. Nu kommer du altså. Oj. Ja, nu kommer kræfter. Okay. Det her er min grimme lillebror. Okay, nu. Væk med Thor. Gå væk med dig. Se, det her, det er min slange. Jeg aner faktisk ikke, hvorfor det skal væk. Hvor er hans hoved? Han gemmer sig lidt. Han ser kønner ud, når han har bundet knude på sig selv. Vi har en gang i. Nej, det er meget. Det er min slange. Man kan se lidt mere af ham. Hvad laver du? Hvor er hovedet henne? Nå, whatever. Jeg tror, han Hej. Skal vi så tage Mille ud? Okay. Og så har vi bare stået til ham. Det var så den her video. I anden video, vi kalder nok for, hvad skal vi kalde det for? Vis som en dyr. Ja. I Vis som en dyr episode 2, så viser vi min slange i fuld afstand. Og min skæggegame, og den her lille abe lidt mere. Så det var så det alle sammen. Håber I nåede videoen. Husk at like og alt pisse. Hvad laver du? Goodbye.